Et andet spil, som der har skabt rigtig meget omtale, det er jo tidligere Flappy Bird. Ja. Det har jo sådan seriøst skabt meget omtale, ja. Kigger med på din computer. Min skærm. Ja, og der er det godt nok slet ikke. Men det der så er at sige med det, er, at der er kommet et dansk spil, der hedder Smackbird. Og her det er altså det modsatte. Det er et gratis spil. Her kan du smadre fuglene, hvis du har fået for meget Flappy Bird. Og så er det bare meget sjovt, det er dansk. Jeg kan egentlig godt lide kontrabevægelsen også. Ja, men et eller andet sted. Der er kommet meget af det derude, ikke? Det har jo født en industri af kopispil. Ja. Flappy Bird og Birdie Bird, jeg ved fandme ikke, hvad der har været. Altså, det var en sød nok idé, og det var et forfærdeligt spil, siger jeg, fordi jeg aldrig kom forbi rør nummer 3. Er det rigtigt? Ja, aldrig. Du var sådan helt vildt. Nej, men det var sådan dø. Mit temperament var ikke til det. Men altså, det var en jungle af kopispil hele vejen igennem. Det synes jeg også var lidt synd, for jeg synes, det udvandede det lidt. Men altså Smacky Bird er derude, og nu kan du stå hævne der på fuglene, og blandt andet så i den trailer, de har lavet for spillet, så ser man blandt andet en fyr, der sidder på toilettet, så det er åbenbart et godt toiletspil.